mig i kinden. Rolig. Au, Frankie, stop. Jeg tror ikke, I fatter, hvor hårdt han kan bide. Jamen, velkommen til mit liv med min sindssyge hund lige for tiden. Skal vi gå, eller hvad? Du behøver ikke at bide mig, for helvede. Skal du også sige hej? Godmorgen, venner, og velkommen til den her vlog, som bliver min første sådan rigtige vlog som hundemor, hundeejer. Altså, hvis du bliver ved med at bide, så kommer du ned igen. Dygtige. Vi er på uge 2 med Frankie. Altså sådan vidderligt kan I se, hvor stor han er blevet. Han vokser så hurtigt, det er helt sindssygt. Jeg ved bare, at det kommer til at stikke af. Han bliver ikke en skide 5 kilo, som jeg fik at vide, han vil blive. Altså det tror jeg simpelthen ikke på. Han var til dyrlæge i går, hvor han også lige blev varet, og der varede han 3,5 kilo. Jeg skal lige sige, at makkeren er altså kun 11 uger. Så af for satan, så det er lidt spændende. Dyrlægen sagde i går, at han nok ville være lidt træt og sådan lidt stille og rolig efter den der vaccine der de næste 24 timer. Det har jeg satme ikke fået lov at få. Du er lige så sindssygt, som du plejer, mand. Men vi var til dyrlæge i går. Alt gik fint. Han fik sin 12-ugers vaccine og skal have sin sidste eller næste her om 3-4 uger. Og så går der vist sådan et år imellem eller sådan noget. Så fik du at vide, at du var til den måske lidt tykke side. Så at jeg lige skulle måske skrue lidt ned for godbiderne, eller i hvert fald lige give ham lidt mindre mad. Ikke at jeg skal til at sulte ham eller noget. Det, der er sket indtil videre, det er, hvis vi tager det fra en nat af, så har jeg været ude med ham 2 gange. Vi var ude klokken 2 og klokken 6. Så sover vi til klokken 10 og har lige været ude og gå en lidt længere tur, hvor han også lige fik hils på et par hunde. Det siger han sgu ikke meget til. Det synes han faktisk. Altså, Frankie er nok den, der er mest vild for at snakke med de andre hunde, så det er lidt imponerende faktisk. Min plan nu er, at jeg skal ned og handle. Jeg mangler mad, så det bliver jeg lidt nødt til, og jeg kan ikke have ham med ind samtidig med, at jeg handler. Men det er faktisk perfekt timing, fordi han har ikke fået sit morgenmad endnu, så det tænker jeg, at jeg lige fyrer i hans aktiveringsbold, så han lige kan bruge noget tid på det. Og så håber jeg også lidt, at han måske bliver træt lige om lidt, i og med, at han lige har været ude at gå en lidt lang tur og har hils på nogle hunde og sådan noget. Det er sgu lidt tvingende, hvad han siger til det. Nogle gange så siger han ikke så meget til det, og andre gange, ligesom i går, der sagde han rigtig meget til det. Den skal sgu nok være der en dag. Det vigtigste er jo bare, at man øver, og det gør vi, så kan man sgu gøre så meget mere. Det eneste problem, jeg lidt har med hans aktiveringslegetøj, det er, at jeg tror ikke, den er svær nok til ham. Sådan, jeg føler, at han får sit mad ud på sådan 0,5-agtig. Nej. Vær så god. Jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid inden jeg har været væk, men jeg tror omkring 20 minutter. Jeg har lige prøvet at sætte 5 minutter ekstra på. Men jeg har tænkt mig at købe sådan et overvågningskamera, så der jeg kan se, hvad der lige sådan foregår og sådan noget. Fordi så kan jeg også se, sådan, hvor lang tid der går, før han måske falder til ro. But I'm back. Jeg fik handlet. Så fik jeg også lige hentet en pakke for hende, der bor nede i stuen. Først og fremmest har jeg fået købt Coco Pops. Hvis I så min sidste video, så siger jeg også, at jeg har lidt svært ved at spise for tiden. Så sådan alt, der kan få mig til at spise bare en lille smule, køber jeg. Kinder, finer. Jeg tror, det er ved at være fine sæson. Mega lækker. 2 proteinshakes, 2 bananer, noget smørost. Fordi jeg har lidt planer om, at jeg faktisk skal lave bagels i dag. Surdejsbagels. Så jeg regner med, at de er færdige i morgen, til at jeg så kan spise dem til mormad. Og til sidst har jeg bare lige købt noget marmelade. Mia kommer altid hjem igen. Ja, jeg ved ikke, om du tror, jeg forlader dig, men det gør jeg altså ikke. Frankie, han er lige vågnet fra sin lur, hvilket betyder, at han tisser når som helst. Så jeg vil bare lige sige, at jeg lige hurtigt går ned i gården med ham, fordi at han kommer til at tisse på gulvet lige om lidt, hvis ikke jeg gør det. Skal du ud og tisse? Prøver at lære ham, hvad det ord betyder, men jeg tror sgu ikke helt, han har fattet det endnu. Jeg vil bare lige dokumentere, at vi går ned for 4. gang, tror jeg, i dag. Han er i hvert fald lige sovet, så det betyder obligatorisk tissepause. Jeg går lige ned med ham, og så skal vi i gang med at lave de der bagels bagefter.
Vi skal i gang med Vita Bagels. Jeg har ikke prøvet at lave det før, så altså, jeg aner ikke, hvordan det ender. Men hvis det ender godt, så skal jeg nok lige lægge en opskrift ned i beskrivelsen. Men vi prøver. Har du nu tisset igen? Brother, vi har lige været nede. What the heck? Det er fordi, hver gang jeg tisser inden, for jeg har sådan en hel rutine, hvordan jeg tør det op. Det lyder måske weird, men jeg tør det altid op, og så sprøjter jeg det der pink stuff på bagefter. Både for at tage lugten, men også for at være sikker på, at det sådan er helt rigtigt. Jeg prøver at komme ind i min baking era igen, nu når jeg alligevel skal gå og være stay-at-home mom. Skal det bare lige starte med at stå i en halv time, tror jeg. Så skal man lige lade det der stretch and fold sådan noget. Tre gange med halvanden times mellemrum stod der. Trækket. Jeg skal distrahere ham, så kan man godt få lov at passe. Det går sgu nok heller ikke så længe, før vi skal have klippet dig en lille smule. Hans pels, den vokser så hurtigt, det er sindssygt. Du har seriøst også verdens største poter. Jeg mener, de der poter, det fortæller bare, hvor kæmpe han bliver. Ja, så troede jeg, du blev 5 kilo. Det tror jeg sgu ikke, det gør. Jeg skal i hvert fald have klippet noget her ved øjnene. Jeg har faktisk bestilt både sakse og trimmer og potetrimmer i går, og jeg tror faktisk muligvis, det allerede kommer i morgen. Så det bliver spændende. Fuck, man. Der er bare sådan nogle sindssygt massive huller i den her nu. Det siger altså lidt om, hvor sindssygt hårdt du kan blive. Det er jo sindssygt, mand. Folk, de kommenterer faktisk altid på hans pels, når det er de samme. Så vi må jo hellere holde den ved lige. Ja, folk siger, du har en pæn pels. Kan I se, hvor fluffy han er? Det er jo sindssygt. Altså, sådan her så han altså ikke ud i sidste video. Han er vitterligt vokset så meget. Det er sindssygt. Vlog. Det er nogle timer senere nu. Jeg har fået stretchet og foldet min dej to gange. Og nu skal den bare lige stå og hæve. Og så skal jeg have dem formet, og så skal de så hæve til i morgen tidligt. Og de så skal koges og bages. Så det bliver lidt spændende. Du er totalt i din sådan wifey era. Oh yes. Nej, nu er Mette kommet, og vi har lige været over i sådan et asiatisk supermarked for at købe dumplingpapir, eller hvad man kalder det. Og nu er vi fuld gang med at få dem samlet, fordi vi skal lave sådan noget rød kaj suppe med dumpling. Og Alfred skulle til at sige, Frankie har fået larm med en lille hund i dag over ved Netto, eller de slåsede, basically. Der kommer sådan en mand ud af sin bil, så han sådan, hold da kæft, den slåskamp er i gang der. Så han sådan, en runde til. Og nu ligger han helt død. Det er den der dame, der siger, går jeg også tur på kirkegården? Det lyder så kriminelt. Jeg bor tæt på en kirkegård, og det er jo med, at der var alle i området, de går tur med deres hund. Og der er hunde hver dag, så hvis man vil lave meetup, så er det bare der, man skal gå hen. Meet and greet. Jamen, jeg snakkede med vores, hun kunne navne på hunden. Så var sådan, ah ja, der kommer Molly, og da da da, og alt muligt fisk. Og den det der skal jo ikke sige hej til. Og... Det ser hun også dernede i Netto. Ja, det er jo ret sjovt det her med, at man kender navne på hunde, men ikke ejerne, man snakker med. Ja, det lyder lidt specielt. Maden er færdig. Jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid det ender med at tage, men det er godt. Jeg er så stolt. Vi er mega stolte. Altså sådan, det her. Det er vanvittigt. Det ser ud som det på billedet. Ja, og vi har jo startet madklip, fordi Mette hun flytter lige om lidt, så hun kommer ikke til at bo tæt på. Så vi har Maybe. Officielt... Okay, vi skal faktisk det manifestere. Hun kommer til at bo tæt på stadigvæk. Ja. Altså, når jeg flytter tæt på stadig. Det bliver fedt. Det bliver fucking fedt. Ja. Og så har vi madklub, og det her er starten på madklubben, så nu har vi ligesom sat standarden. Lad os smage. Hvorfor skulle jeg slup? Uha, den kan da godt mærke. Det citrede gennem hele halsen, da der røg ned. Citro? Ja. Er det til en stærk i sidde derfor? Nej, det. Man kan smage den, det. Man er slet ikke i tvivl om, der er chili. Nej, hvor er det stærk. Det er fucking okay. Lækkert. Lækkert med det her hjemmelavede kyllingfars, faktisk. Fuck, vi er gode. Dagen efter nu, klokken den er ved at være 11 eller sådan noget, tror jeg. Status for natten er faktisk, at vi ikke har været ude en eneste gang. Jeg så en TikTok i går om, at det faktisk er dumt, at man lærer sine hunde, at de kan komme ud om natten, fordi så bliver det ligesom en vane for dem. Så jeg tænkte sådan, i nat vil jeg bare lade ham sove, og så selvfølgelig, hvis han piver eller et eller andet, så skal jeg selvfølgelig nok tage ham ud. Det er slet ikke det. Men der var slet ikke noget. Han pev lige en enkelt gang, fordi han obviously gerne ville op i sengen. Det er vi stadigvæk lige i gang med at arbejde på. Jeg kom jo til at lære ham, at han måtte sove op i sengen fra starten af, så det skulle vi lige have afvendet dermed. Men det går faktisk
okay. Så har vi været op siden 7:30 eller sådan noget, hvor jeg lige gik en tur med ham. Så kom vi tilbage, og så fik jeg bagt de der bagels der, som jeg forberedte i går. Og så kom Mette over, vi spiste morgenmad og sådan noget skide hyggeligt. Altså jeg elsker, hvis der er noget, jeg seriøst elsker, så er det seriøst at lave mad til andre og sådan virkelig sådan gå op i sådan setupet, hvis jeg sådan forstår, ikke? Specielt også nu, hvor jeg ikke bor tæt på mine fem og ligesom kan sådan spoil dem med det, så går det jo så ud over mine venner i stedet, men jeg tror bestemt ikke, at det er noget, de klager over. Mit kamera, det løber død lige om lidt, så jeg vender lige tilbage, når det er, jeg lige har gjort mig klar. Hvor kom vi fra? Jeg har lige fået gjort mig klar i hvert fald, fordi at der skal ske lidt forskellige ting i dag. Det første, der skal ske i dag, det er, at jeg skal til et event med noget, der hedder Relevant. Jeg har faktisk en del af deres produkter. Skide søde mennesker. Det sidste event, jeg var til med dem, der kom jeg virkelig hjem med sådan en virkelig god følelse i kroppen. Sådan, der har bare været nogle virkelig gode mennesker og nogle gode snakke og sådan. Det var bare sindssygt event. Det var ikke fordi sådan eventet var noget sådan vildt og voldsomt, men det var bare sådan god energi, gode mennesker og sådan. Så det glæder mig faktisk ret meget til. Og i mellemtiden der kommer Christine faktisk og skal passe Frankie, og det er sådan lidt. Frankie gav ikke lige frem det bedste førstehåndsindtryk til Christine. Sådan, han var virkelig sådan i bidehumør den dag og sådan. Så det er lidt uheldigt, men jeg har lovet Christine, at jeg lige går en lang tur med ham inden og virkelig sådan prøver at gøre alt for, at han bare sådan forhåbentlig bare sover i de 2 timer, hvor det er, at at hun skal passe ham. Så det skal jeg lige have gjort, fordi han skal bare køre så træt som overhovedet muligt, bare for at hun får en sådan en nogenlunde oplevelse med ham i hvert fald. Efter eventet, der tager jeg her tilbage sammen med Ida, fordi så skal vi nemlig switch om, så skal Ida pas Frankie, imens mig og Christina, vi skal til Emilie Brittings pop-up event, halløj, med Cape Cape, så der, ja, sådan er det at være hundeejer de her dage, altså det er virkelig besværligt lige her i starten, og sådan, det der med at være afhængig af andre og sådan noget, det er virkelig ikke fan af, sådan, jeg vil helst bare gerne gøre alting selv, men jeg må jo indse, at sådan, hvis jeg stadigvæk skal have et nogenlunde liv det næste stykke tid, så er jeg sgu bare lidt afhængig af andre mennesker. Det må jeg lige indfinde mig med, og jeg sætter bare sindssygt meget pris på, at folk faktisk gider at hjælpe med at passe ham, fordi de skylder mig det jo ikke, eller man siger, altså det er jo mit eget valg at få en hund, så jeg sætter bare virkelig pris på, at der er nogen, der gider hjælp til i hvert fald. Første step, det er lige at få kørt Frankie træt. Vi har cirka 1,5 time-ish til at lykkes med det. Så jeg er hjemme igen efter event, og nej, jeg taber dig, hvis der er, du begynder på at blive sindssyg. Tab ham. så vi kan høre, at det gik ikke så godt med Christina og Frankie igen i dag. Så det kommer sgu nok ikke til at ske igen. Nej. Nu har Ida overtaget, så må vi se, om han er lige så sindssyg der. Kan du opføre dig ordentligt egentlig? Nu skal mig og Christina i hvert fald til det sidste event i dag. Vi ved ikke lige helt, hvad det går ud på, om det er sådan noget drop-in-agtigt, men det finder vi ud af. Og jeg lader lige kameraet blive hjemme til Ida, så kan hun lige vlogge lidt. Frankie savner dig, Mia. Hvad har du at sige? Ja, hun kommer tilbage. Mia, jeg har altså taget ham med op i sofaen, for han føler sig altså lidt ekskluderet på gulvet. Jeg ved ikke, om han må være i sofaen. Det kan hun jo i hvert fald se på klippet, at der har han været. Han er bare faldet lidt mere til ro efter, at han har fået lov til at være i sofaen. Ellers så gød han hele tiden efter Mia. Du er fandme for cute.